2 Michelin stars for KOKS and Poul Andrias Ziska. Vi i gang med at flytte restaurant KOKS til Grønland. Man rejser til Grønland, og så skal man sejle ud til vores restaurant. I'm optimistic. That's why I do these things. It's a weakness. Fuck, it's cool. Ej, hvad du? Køkken? Hvilket køkken? Ja. Jeg tror ikke, vi kommer til at åbne om 9 dage. Der er ikke noget gulv, der er ikke noget afløb, der er ikke noget vand, der er ikke noget strøm, der er ingenting. Kunne vi købe fisk til restauranten? Nej. Har I noget som helst at se, eller? Når man er i Grønland, altså alt, som kan gå galt, det går galt. Og alt, som ikke kan gå galt, går også galt. Her er min dag, hvor vi skal aflyse. If they come here and don't get any food, I think they will be a little bit angry. Vi er kommet ned til en konklusion, at vi er opnået, som vi gør. Grønlands valen. Hvis man tager endetarmen fra sælene, så skulle det have sådan en nødet smag. Valen med flod. Ja, det er lækkert. Guests are in 45 minutes, huh? Der løber vand op ved den lille vask. Jeg tror, der er mere service her også. Helvede. What did you burn?